Godmorgen, Anna. Velkommen til endnu et afsnit af Vlogmas. Klokken er lidt over 5. Vi er lige stået op. Vi er på vej ned for at træne, fordi jeg skal først med klokken 9, så jeg kan godt lige nå det inden skole. Og ham og han er godt, at jeg kommer over også lidt. Nå. Så ja, lad os komme ned i fitness. You're a rebel, getting into trouble. You are kinda like a fire, like a fire, like a fire. Unpredictable, so original. You are never backing down, backing down, backing down. That's what I like about you. So dangerous, I get this rush. When I'm with you, I go all in to lose or win. Build things up to knock them down. It's the way we keep our high, moving like a hurricane. There will come a time for when we can wash away your sins, settle down, but until then, we're like kommer hjem på træning, jeg har fået gjort mig klar, og nu skal vi have noget morgenmad. Jeg tænker, at jeg laver noget grød, og så bruger jeg den der karamelsovs, jeg lavede i går, fordi jeg tror, den er blevet mega god. Hvis I vil se, hvordan jeg lavede den, så se vloggen fra i går. Vi er på vej i skole nu, eller jeg i hvert fald. Min kæreste, han er bare så sød at køre mig igen, fordi han skal hjem og være sammen med Øffeevi. Så nu skal vi i skole og have projektopgave tema at vide, og det bliver pissegodt. Vi er... Jeg er så træt. Trætheden er virkelig rammer. I'm so happy now. Hey, søde venner. Long time no see. Jeg er fået fri fra skolen, og det betyder, at jeg har weekend. Jeg skal mødes med en ny veninde, kalder man det. Vi har været sammen en gang før, og vi skal være sammen igen i dag. Hun bor i Vandløse, så jeg er i Vandløsecentret lige nu, fordi hun er ikke fri. Og jeg skal lige have tiden til at gå, indtil hun har. Så jeg tænker, at jeg går rundt og kigger i det butikker, og hvis jeg kommer til at kede mig for meget, så må det blive... Espresso House eller sådan noget. Seriøst, prøv lige at se, hvor cute den her er. Den er mega comfy. Skal lige lave fashion show. You wanna be on top. Den koster kun 50 kroner. Mission, ikke bruge flere penge, går umiddelbart rigtig dårligt. Ups. De der røde skilte, det får mig bare til at tro, det er billigt. Den har de regnet godt ud, de butikkerne. I'm brainwashed. Det må være det, man kalder definitionen på en bloggersko. Jeg tror, at min taktik for ikke at bruge flere penge nu, bliver, at jeg går ind på en kaffebar og sidder der, indtil Camilla har fri fra arbejde. Det er planen. Så bliver jeg jo nødt til at gå derind. Så jeg endte med at købe sådan en kagedåse i 10'eren, fordi jeg ved, at Christina hun kommer på besøg i weekenden, og vi har snakket om at bage nogle vaniljekranser, ellers så har Futu lovet mig, at vi skal bage brunkager sammen. Nu sidder jeg på Espresso House, og jeg har bestilt sådan en frappino med karamel, fordi jeg sveder sygt meget, det er sygt ulækkert. Og så vil jeg sidde og redigere her lidt, indtil Camilla hun skriver, at hun er good to go. Godt nok, Camilla skulle være kommet hjem nu, så nu skal jeg lige finde hen til hende. Det kan godt blive noget projekt, selvom jeg ikke skal så langt, men jeg sulter røv til at finde vej, virkelig. Okay, jeg skal gå 300 meter. Det tænker jeg, det burde selv jeg kunne finde ud af. Jeg er kommet hjem til Camilla nu. Vi sidder lige og hyggesnakker, eller det har vi faktisk ikke gjort længe. Hende og hendes kæreste har været ude at rejse i sådan næsten et halvt år, tror jeg. Så jeg lige sidder og set nogle videoer, hun har lavet fra det forløb. Og nu er jeg bare sådan blevet mega motiveret. Jeg kunne også mega godt tænke mig at tage sådan en lang periode i udlandet, hvor jeg bare sådan rejste hele verden rundt. Sådan, altså,
tage til Asien og rejse rundt der virkelig længe, i stedet for bare de her små sådan, ugeture. Men jeg har desværre ikke lige muligheden for det nu her som studerende, men lige så snart jeg bliver færdig, så er det helt sikkert noget, jeg skal gøre så hurtigt, at jeg får mulighed for det, for det er jo ligesom også en dyr omgang. Men er der nogen af jer, der har været ude at rejse sådan i en længere periode, og noget rejsebureau, I kan anbefale, at man rejser igennem, fordi sådan, I need all your tips, all your tricks, I need everything. Skal du tage filme igen? Nå, jeg skal bare lige høre. Grunden til, at de her hænger så lavt, ikke? Er det så, du også kan yeah. Kan du ikke også se, at hvis det nu kommer højere op, så kan jeg jo ikke, altså... Vi er kommet ind på Bronze Burger og har fået bestilt vores mad. Jeg har bestilt sådan en veggie burger med paneret gulerod og celleribøf og sweet potato fries. Jeg er færdig med min legeaftale, venindeaftale med Camilla, og det var sygt hyggeligt, sådan vi klinger virkelig godt sammen, hende og jeg. Det bliver bestemt ikke sidste gang, jeg har set hende. Nu har Fute hentet mig fra Bronze Burger på Frederiksberg, hvilket er sygt lækkert. Det kan være, at den befændes vegetarburgeren var også rigtig god. Og nu er vi på vej hjem til mig. Vi skal lige hente en pakke på vej hjem. Forhåbentlig har de åbent. Det står der på Google, de har, men man kan skolde vide. Så skal jeg glæde jer til at se en halvandet. Så er jeg hjemme på Amager igen, og jeg har været så heldig at modtage en pakke fra Junkyard i spons. Så jeg skal lige huske at sige reklame nu. Jeg kan faktisk ikke rigtig huske, hvad jeg har bestilt, for det har været et stykke tid siden. Så lad os åbne og kigge. Husk, I kan bruge koden APSILONSEN15 for at få 15% på jeres køb derinde. Det gælder dog kun, hvis man køber over 500 kroner. Og det gælder indtil den 16. december. Alt det her info kommer både til at stå på skærmen og nede i beskrivelsesboksen. Så hvis I lige mangler de sidste julegaver, eller lige vil treat yourself eller et eller andet, så er det nu, jeg skal gøre det. Jeg har bestilt sådan en swirl dress, fordi den så super sød på modellen. Jeg er lidt i tvivl om, jeg kan bære... Okay, den er gennemsigtig. men det må vi jo lige se. Jeg må lige prøve den på. Så jeg har fået den her kjole på, og min... Første sådan, tanke er, at den er meget gennemsigtig, og da jeg prøvede den på og så mig selv i spejlet, begyndte jeg også at grine helt vildt, fordi jeg synes, jeg ser mega sjov af de her sådan, malkepige fra 20'erne. Men jo længere tid jeg har den på, jo mere går den på mig, så det kan være, at jeg skal tage på den af igen. Hvis den havde været lidt strammere eller et eller andet, så tror jeg sgu egentlig, at den kunne være sådan meget god. Det kan sgu godt være, at den godt kan fungere, hvis man lige... Okay, jeg fandt ud af, at der var en underkjole til, hvilket gør sagen helt lidt bedre. Jeg tror sådan set også, min ulempe er, at jeg er meget lav. Så den måske har været pænere i for det første en mindre størrelse, og for det andet på en lidt længere model. Den var flot på modellen, men måske, jeg beholder den lige. Den får lov til at ligge og ulme. Har jeg bestilt. Det er rigtigt. Sådan en sort, tætsiddende kjole for ligesom at udfordre mig selv lidt, fordi jeg er virkelig, virkelig, virkelig dårlig til at gå i tætsiddende tøj, fordi jeg er meget sådan usikker omkring sådan... Det er min mave, det er mit ømme punkt, så jeg er ikke så glad for sådan, at ting sidder for tæt. Men den sad rigtig flot på modellen, og den kan sikkert også godt komme til at sidde rigtig flot på mig. Vi må se. Jeg har fået den her sorte langærmede, sådan lidt der tæt siddende kjole på nu. Og jeg synes egentlig, den sidder rigtig fint. Den kunne også være fin til hverdag, og den er jeg sgu meget tilfreds med. Den kan jeg godt anbefale. Jeg kommer til at linke til alle tøj-items ned i beskrivelsesboksen, så bare find dem så. Så har jeg bestilt sådan en... sweatshirt her fra Fila. Jeg tror, I har lagt mærke til alle sammen, at jeg er kæmpe Fila-fan. Og jeg synes, at den var rigtig fin, fordi den ikke bare sådan var plain hvid, sort, grå. Der er lidt forskellige farver. Jeg ser den mega oversized, hvilket jeg rigtig godt kan lide. Så kan man eventuelt bare bruge den med et par leggings under, i stedet for at have bukser og sådan noget på. Det må man lige se på. Ja, jeg finder ud af. Så jeg har fået Fila-trøjen på, og som jeg allerede havde forudset, så fucking elsker jeg den. Den er meget oversized. Jeg har også med vilje valgt den i en stor størrelse. Så altså, hvis man ikke har taget det look, så kan man altid size down. Den var ikke lang nok til bare at have på, så jeg har taget noget lidt under. Men kæmpe thumbs up til Fila. Mic drop. Okay.
Så har jeg bestilt sådan et par grønne bukser her. Jeg tænkte, jeg ville udfordre min stil lidt på noget nyt. Så generelt så er jeg faktisk rigtig dårlig til alt, der har med jeans at gøre. Så løse bukser, det er faktisk, altså det kan jeg sgu meget godt lide. Okay, jeg har fået de her grønne bukser på, og det er sådan nogle, der splitter vandene. Personligt synes jeg selv, de er meget fede, fordi altså, det er ikke jeans. Og jeg kan godt lide det her sådan lidt farverige, men jeg tror også, at sådan dem, der måske ikke er så vant til at gå med det, de er rare her på, og jeg kan godt lide dem. Og det er jo det vigtigste. Så ved I nok alle sammen godt efterhånden, at jeg er meget glad for farver, så derfor så har jeg bestilt sådan en sweatshirt her i orange. Jeg tror, den er lidt cropped, det finder jeg ud af. Jeg har bestilt den i en medium, jeg plejer normalt at være small i sweatshirts, men jeg vil gerne lige have den lidt oversized, så deres hoved den også sidder således. Så har jeg fået den her sweatshirt på, som egentlig er cropped, men fordi jeg for det første er lille, og for det andet har valgt den i en større størrelse, end jeg plejer, så sidder den ret fint. Jeg er glad for den, jeg kan godt lide orange, og yes. Allersidste jeg har købt, og nok også det jeg i virkeligheden er mest spændt på, er den her mega tykke jakke. Det er faktisk bare sådan en, hvad kalder man det? Kalder man det en bomberjakke? Jeg er ikke sikker, men den er virkelig, altså virkelig, virkelig varm. Og jeg er virkelig en frossenpind. Må du sirener, mand. Ulempen ved at bruge højre mig. Jeg ved ikke, om I kan sådan... Kæft. Jeg ved ikke, om I kan fornemme, hvor tyk den er, men sådan... Jeg tror i hvert fald virkelig, at jeg kommer til at blive glad for, at jeg valgte den her. Både fordi den er sort og går som mere eller mindre alt. Der er en hætte på, det regner vildt meget i Danmark. Så er den dejlig og tyk, så nu tænker jeg sådan set bare, at vi skal få prøvet tingene på. Godt, jeg har fået jakken på, og jeg er allerede sygt glad for den. Altså jeg kan mærke, at den bliver voldlækker varm. Jeg har svært ved at finde en jakke, der er varm nok til mig, fordi sådan... Jeg fryser altid. Der er både inderlommer, der er yderlommer, og så synes jeg egentlig også, at den er sådan stilet på sin egen måde. Nu har jeg godt nok valgt den i en lidt stor størrelse, fordi jeg gerne vil have plads til en trøje indenom. Men mega thumbs up, den bliver jeg sygt glad for. Den kommer jeg til at se mig i meget. Det var alt, hvad jeg har fået fra Junkyard den her gang. Tusind tak til dem for at sende mig alle de her lækre ting. Og husk at bruge koden APSILON15. Nu vil jeg redigere.